Og så gik jeg udenfor med værbuks og paraply, og det var ret fint. Turist i København. Eva er her dejlig. Vi var på vej hjem, så spurgte han, om tegningerne var flotte, og vi var lige gået forbi sådan nogle, hvor der var billeder af folk, der skulle optræde sådan ud. Og så spurgte han sådan, synes du, de var flotte? Og så sagde jeg, nej, og så troede jeg, han mente de der billeder derhen. Og så så han sådan her ud, og så tænkte jeg, åh nej, er det, taler vi om de der, jeg fik af ham? Og så sagde jeg, nu er det ja, de her. Ja, det er da flot. Ja, og så sagde jeg til ham, og så spurgte han jo, om de var flotte, og så sagde jeg bare sådan nej, fordi jeg sagde til dem, der hang det der sted, og så blev han ked af det. Og så sagde jeg til ham, hvis det var dem derhjemme, så synes jeg, de var mega flot dem derhjemme. Og det er også et, det der er et ældre, det der. Det her, var den gang, du var mindre, ikke? Nej, det her, den er lavet af min anden fætter, Valde. Og din anden fætter? Ja. Eller hvad siger du? Ja, min anden fætter, Valde. Og den her, ham Valde der, som jeg ikke kender. Nej. Og så er det her Jakob. Jeg synes, det står Molly. Det var derfor, jeg troede, det var dig, der lavede. Det er ikke dig, der lavede det. Det er Jakob, der lavede det. Ja, lige så han gav det mig. Jamen, fordi jeg tænkte, du laver ikke sådan nogle tegninger mere. Nej. Sådan nogle som det der, sådan en tegner en pige på 11 år, ikke? Nej. Sådan en der med sådan nogle sjove arme og ben der. Nej, det var vel det. Hvor gammel er han? 6 år. 6. Og hvor gammel er Jakob? Han er 11. Så er det 11 år siden, jeg har set ham. Er Jakob? Ja, for jeg så ham, da han var helt nyfødt. Jamen, jeg kan også huske en gang, hvor du så ham også. Nå, jeg er her, ja, da jeg blev 70. Mm. Ja, det er rigtigt. Det kan jeg huske. Ja, det var han. Og det var det, jeg valgte med dig for første gang. Ja. Valgte. Nå ja. Nej, han var ikke med. Jo, han var med. Var han det? Ja, det var første gang, du så ham, og han så dig. Men Jakob var ikke med?
Jo, Jacob også. Var han også med? Ja, begge to. Om det er fordi, jeg har et billede, hvor han står, Nikolaj står med Valte derude på altanen. Nå. Det er derfor. Altså, jeg kan sgu ikke kende forskel på de to der, fordi jeg ikke har set dem så meget. De ligner også hinanden. Undtagen lige, det er kun alderen. Mm. Og så har jeg også haft en peberfrugtplante her. Men begge af dem, hvor der skal komme peberfrugter, de er gået ud. De er faldet af. Men man kan se peberfrugten her. Den, der er faldet af. Den ødelagte peberfrugt. Den er sgu meget lille. Ja, meget lille peberfrugt. Der må jeg måske få et peberkorn ud af den. Ja, og her der er en anden blomst. Det er lidt ærgerligt. Jeg fandt et clementintræ inde hos i planteskolen der. Mm. Der er en masse appelsiner på der, så plukkede jeg en, og så var de enormt. Frugten var så stor, men inde i, der var det enormt små der, og det smagte af helvede til. Ja, det var den der irriterende. Så købte jeg ikke noget træ. Nej. Så kommer storbror. Hej. Så er der med at finde en grimasse, der kan passe. Så Molly, hun bliver også helt generet. Ej, hun er vant til det. Hun er vant til at filme sig selv. Hun bliver generet alligevel. Hun bliver sådan helt sådan stamme. Ja, ligesom en pige over at blive hende som Arvids i dag. Det er så lidt dumt. Det er så dumt. Hvad? Det er så dumt. Ja, det er så. Så kommer solen. Og den hedder Christoffer. Det var det pænt sagt. Ja. Men det regner stadigvæk. Så må det være en regnbue. Mm. Det er flot.